Hej, jeg hedder Thomas Vest. Jeg er politimand, men jeg sælger også op til folketingsvalget her i Sjællands Storkreds. Vi er nu her kommet til Kalundborg. Jeg vil gerne fortælle lidt om politikredsreformen, hvor man jo nedlagde rigtig mange døgnbetjente stationer, og dermed fjerner man politiet fra borgerne. Det er også sket her i Kalundborg. Bagved mig, der ser vi den nedlagte station. En flot bygning, hvor man, jeg tror det eller ej, der havde man hele politiet i Kalundborg Kommune samlet et sted, hvor borgerne kunne gå herned og få en god betjening. Det vil vi i Nye Borgerlige gerne have tilbage. Og det er simpelthen nødvendigt, at vi kommer tilbage, så vi kan opklare nogle flere sager, men også så borgerne ved, hvor de har deres politi, og de kan gå ud og løse problemerne i nærmiljøet. Og her i Kalundborg er det lige så stor udfordring som alle andre steder. Her har vi også bandeskyderier og alt muligt andet. Så politikredsreformen skal rulle tilbage, og det vil jeg kæmpe for i Folketinget. Jeg håber, I vil støtte mig.